I det her indslag bliver der skudt et dyr. Og hvis du synes, sådan noget er ubehageligt, så tryk lige pause, hent en voksen, og så tryk play igen. Jeg hedder Storm, og i dag vil jeg tage med på jagt for at vise, hvordan jeg bruger min natur. Jeg står med en compoundbue. Jeg må ikke skyde dyr med den her, fordi jeg ikke er helt gammel nok. Og lige nu er den ikke kraftig nok til at kunne slå sådan et rådyr ihjel. Det ved at gå på jagt, det er nok det der med at komme ud i naturen. I stedet for at sidde derhjemme på en computerskærm. Jeg synes næsten, man lærer mere på jagt, end man gør i skolen. Fordi du ser døde dyr, indvolde og sådan noget. Det er godt at lære. I morgen, der skal vi på jagt med riffel og bare ud i naturen. Hvert år går ca. 85.000 i Danmark på jagt. Men før man må gøre det, skal man være 16 år, og så skal man have jagttegn. En form for jagtkørekort. Det kan man først få, når man har lært alle reglerne at kende. Eksempelvis, hvilke dyr man må skyde, og hvornår på året man må skyde den. Alt sammen noget, der er lavet for at beskytte dyrene. Vi skal tidligt op, fordi midt på dagen, der er de mere inde i skov eller krat, hvor man ikke rigtig kan se dem. Om morgenen kommer de ud. Så står. Det kan sagtens være, at de står mellem noget græs eller et eller andet, så lige pludselig øjeblikket. Og hvis vi får det skræmt, det er ikke så godt, fordi så får det jeg og de andre væk. Læs det, vi har selv. Jeg går på jagt, fordi at min far har gået på jagt, og det har været en del af mit liv. Min rolle, det er nok bare lidt at kigge efter dyrene. Du kan gå ud og kigge først, når du er ikke så høj. Kan du se noget, Storm? Nej. Nede for det grønne nede i enden. Ja. Det ligner to sorte. De går dernede. Ja. De går dernede. Satan til os. Jeg går ikke, der var ikke noget frit skud. Nej. Nå, nu håber de kommer igen. Det sværeste er nok at holde sig sådan stille. Det kræver, at man har god tålmodighed. Man kan være stille i en time eller mere. Jægerne vil gerne beskytte de arter, der er truet. Men det er tilladt for, at man skyder de dyr, der er nok af. De skal dog holde et skarpt øje med, hvilke dyr de skyder. De skal nemlig indberette til Miljøstyrelsen. Så kan de holde øje med, om der for eksempel bliver skudt for mange dådyr, og man derfor skal stoppe med at skyde dem for at passe på dem. Jeg er sand. Kan du se dem? Så jeg kigger på det lige, kigger til det lige nu. Hvis du offrer et skud, så gør det. Ja, det tror jeg. Jeg synes ikke, det er synd for dyrene at skyde dem, fordi hvis man godt kan lide kød, så er der dyr, der skal dø. Nu skal vi ned og se efter blodspor. Stop. Ja, der er blod. Der er blod der, så er jeg næsten 100% sikker på, at den ligger stent ud et eller andet sted nede. Ja. Prøv at se, om du kan følge spor her nu. Der er blod der. Det ligger her. Helt fint det der, hvor det gik an. Kuglen, den ligesom, når den rammer, så er den jo helt spids, ikke også? Der, hvor kuglen går ind, det er et lille bitte hul, og så ind i dyret, så gør den sådan her. Og det gør det simpelthen, fordi dyret skal dø lige med det samme. Den er var død på stedet. Du kan se der, lige om bag ved, kan man sige, strubehovedet også. Der åbner vi op. Både struben over og... Ja. Gør det fint? Ja, det er så fint. Kniven ned i sådan her. Why you always in the mood? Oh, der kom der lige hul på maven. Det er sådan lige der, lige her. Han ramte lige over her, så den skød lige sådan toppen af det. Der er mavesækken her, lever, tarm, luftrør og spiserør. Nyrerne her, det er vi lægge til rævene og ravnene og morhunden, som vi også har her. Kraver og sådan noget, som de kommer til at spise det her. Kunne du godt tænke dig at gå på jagt? Skriv dit svar i kommentarfeltet.